Why are we still here? Just to suffer? Hvad fuck er du? Jeg er skovens messier. Dyrenes Jesus. Bruh. Bevar af den her sm... Er du ikke lidt for gammel til det her for? Ja, de har prøvet at smide ud i overvis. Hvad, så er du sådan en mega pedo, eller hvad? Jo. Nej, du bliver bare her, kammerat. Yes. Ja, jalla, men du har sat det hele frem. Det er bare skønt. Jan, hvad fanden er du, Jan? Vi kan finde min kammerat. Har du set dig? Nej, bare den her. Jeg har lige et kæver. Jeg er ikke flere skovfine.